Godmorgen. Godmorgen. Du er lavet ligesom, om jeg kommer gående. Åh, en flot. Godmorgen. Det fik jeg på video. Var du lige der? Flot vloggen her. Nå. Ja. Vi er i et hostel, og vi det er rigtig hyggeligt. Og vi er i London, men vi skal ud og se hende. Ja, og vi skal på Madame Tussauds. Ja. Fuck, de er fede. Og så fuck, de er fede. Hvad for fuck, de der solbriller er fede. I need to find them. Okay. No, yeah. Vi ses i London. Yeah. Eller vi er i London for os. I centrum. Leicester Square. Yeah. Det er ikke så voldsomt exciting. Men okay, nej, det er det, der bliver taget billeder. Nej, det har noget det ikke, vi kigger. Ja, du kører de. Nå, no, det er godt. Det havde jeg ikke lige forberedt på. Nå. Ja. Vi går op ad nogle trapper. Ja, det er et super godt bro. Lige om lidt går vi under vand og ind til central London, og man kan se London. Ej, og man kan bare se alt det. Oh my god. Fuck, det er flot. Ej, der er big fan. Oh my god. Og folk, det virker som om vi er lidt turister-agtige. Folk stopper. Folk stopper og tager billeder, og det er sådan lidt, men det er hyggeligt nok. Se, hvor flot det er. Buckingham Palace. Ja. Vi skal møde dronningen og alt muligt. Ej, jamen, det er ikke en kamikale i din vlog. Ja, du er. Ja. Amina lignede en. Hej. Hvad? Hvad sagde du? Hej. Prøv at ryste den. Eller ikke ryste den, men sådan bevæge den. Prøv at se, hvor ulækkert det er. Aloe vera drik, ikke? Nej. Aloe vera. Det er meget ulækkert ad. Nu står vi i kø, og shit, hvad er vi også? Står i kø til Madame Tussauds, hvad hedder det, Madame Tussauds? Madame Tussauds. Madame Tussauds. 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 Det var der panorama. Ja, og jeg glæder mig. Yay! Han kigger rigtig, rigtig meget. Jeg kan ikke lide det. Han er bare... Cheeseburgers. Ja. Yeah. Og det her gulv, det er meget udstillet. Lisa, undskyld.